God formiddag. Ja, så er dagen kommet, eller en af dem. Min far han kommer i dag og henter sygt mange af vores ting. Og han henter så lige mig med, fordi jeg skal med op i weekenden og hjælpe med at lave en masse ting til det lille rum, vi skal bo i. Mit gamle ungdomsværelse, eller hvad man nu skal sige. Det er jo stadig ung, og det er gammel, og 20. Og der skal males, og der skal det ene og det andet, og jeg vil bare gerne også bare selv have gjort det hele klart, inden at vi skal have seng og sådan noget op, når vi skal bo her, fordi så er det bare træls, at skal male og sådan noget, fordi så skal vi rykke alt lortet rundt, og det kan jeg godt se, det er jo fuldstændig at gøre sig selv en bjørntjeneste. Hvis jeg det betyder. Ellers så skal der faktisk ikke ske noget. Lige nu der synes jeg lidt af mit liv, det er sådan lidt noget kaos. Det går den rigtige vej, men det vælter bare lige lidt rundt alt for mig lige nu. Men jeg håber hurtigst muligt, at jeg kan tage mig lidt mere sammen, og så sparke mig selv hurtigt i røven. Jeg tror allermest, det er det, jeg har brug for. Jeg kan ikke rigtig give vejret skylden, fordi at jeg ikke gider at gøre nogle ting. Men jeg gør det højst sandsynligt alligevel, fordi det er virkelig bare med til at bedrøve mig fuldstændig. Jeg kigger ud af mine vinduer både morgen og aften, og bare se, at der ligger 40 kilo sne. Ja, og lidt mere ikke. Men altså, jeg synes bare, det er virkelig irriterende og dybt generende og fucking hader. Altså, hvad sker der for allerede den 1. december, så vælter det bare ned med sne. Det er jo ikke normalt. Det plejer jo ikke at ske. Det er sådan noget, der skete dengang min far var ung. Eller barn. Sådan noget, ens forældre de fortæller om, at her afsnit. Ja, nu skal der bare være palmer. I min verden i hvert fald. Jeg ville elske, at der bare var høj solskin hele tiden på måneden, fordi man ser bare heller ikke altid lige sexet ud, når man kommer i sin vinterstøvler og sin kæmpe jakke og alle ting sagde, altså, det ser bare ikke så frækt ud. Altså, eller nice ud, for den sags skyld, i forhold til at have et par lækre shorts på og sandaler og så uden strømme. Og så bare en lækker t-shirt, og så bare fuck afsted med solbriller på, og bare nyde livet. I stedet for det, at vi skal pakke os væk og bare fyre ordentligt op for varmen inde i vores fucking lejligheder, og jeg ved fandme ikke hvad. Det er bare ikke fedt. Det er noget lort. L-O-R-T. Med stor T. Og R og O og L. Lort. Jeg har også ikke så meget at sige til. Jeg ved ikke, jeg har nok set mit hår. Men nu kan I sådan se det lidt bedre, fordi der er... Kig lige det her, det er fucking spejlvendt. Det her oppe, det kunne godt bruge noget mere lysning. Fordi, det kan alt mit hår sådan set, fordi det skal jo være helt lyst. Men jeg synes sgu, jeg er godt på vej. Det er efter 2 farvninger sidste gang, jeg var lysåret. Holy moly fucking crap, man. Det var sindssygt. Altså mit hår først, så blev det sådan laksefarvet. Men det var nok også fordi, jeg lige har været rødhåret. Så det var bare ybergrimt, virkelig. Det var virkelig til at lukke op skide i. Og så bare, jeg ikke mange penge, jeg brugte på hårfarvning. Nu fucking har jeg brugt 120 kroner eller sådan noget på 2 hårfarver. Swoop til whoop til. Men altså, de skal godt gøres klar til sommeren, ikke? Ja, det skal jo være lækkert til sommer. Så det har vinteren til at komme i form og blive lækker og blive klar til sommeren. Og hvis man skal være ferie og sådan noget, så hjælper det jo ikke, at man kommer fuldstændig creme og gridsels og rød. Altså jeg er jo også ved at blive pissebleg, fordi der ikke har været sol i lang tid. Og så siger folk, så nok kan jeg ikke gøre sjov, fordi jeg ikke har det på kraft af hvor herre til hest. Altså, jeg vil hellere, det lyder måske rigtig mærkeligt og også lidt overvurderet, når jeg siger, at jeg får lidt min telefon længere hele tiden, og det er dybt generende. Når jeg siger, at jeg hellere vil dø ung af kræft, fordi at jeg er gået vold meget sol og mega brun, og synes, det har været mega lækkert, og er glad for at se mig selv i spejlet. Men at blive 80 og være totalt kristelysrød, og så bare ikke have lyst til at gå ud for en dør, fordi jeg kan være glad for det, jeg ser i spejlet. Altså jeg ved ikke, om I kan følge mig, men jeg synes bare, at nogle gange så skal man skulle skide lidt på det, alle folk de siger, og så bare gøre det, hvis det er det, der gør en glad. Altså hvis det gør dig glad, og være det der sådan emo, eller hvad det hedder, og se totalt uhyggeligt ud, så synes jeg fandme bare, man skal gøre det, fordi hvis
det er det, der gør, at du bare tænker, wow, helt sexy, når du står op om morgenen, og du bare føler, at det er sådan. Altså, det er det, der gør dig glad ved at se sådan noget. Så skal man gøre det, fordi man lever kun én gang, og man kan jo ligesom ikke leve for andre, fordi så synes jeg ligesom bare, at så skulle man lige så godt bare hænge sig selv, fordi så får du ikke noget ud af livet, og så være så sjovt ved at sidde, når du så eventuelt bliver gammel, og sidde og tænke tilbage på, at du har spildt hele dit liv. Altså, det er jo totalt sur røv. Ej, men det gik det godt nok kender blevet noget værre, og noget det her gik fra at være et hej-indlæg til fortæller, nu skal vi være her, sådan skal livet lide-agtigt indlæg. Og nej, jeg synes sgu bare, man skal gøre det, man selv synes, og jeg synes, jeg skal afblege mit hår, og jeg skal ud i sol, og jeg skal gå rundt og skabe mig åndssvagt og få opmærksomhed, fordi det er sådan, jeg har det bedst. Og så er der nogen, der har det bedst med bare at være mørkhåret og være blege og sidde derhjemme og lave ingenting. Og bare helst ikke have nogen ved, de er der rigtigt. Og der er nok, dem skal der også være plads til, og jeg giver dem gerne en krammer, hvis jeg møder dem, hvis de vil have en. Jeg har ikke noget mod folk, så længe de behandler mig ordentligt, så behandler jeg dem ordentligt. Og sådan vil det til hver en tid være. Altså nogle gange så kan jeg godt komme med nogle lidt grimme kommentarer, men det er som regel altid inde i mit hoved. Fordi man kan ikke tillade sig at sige noget til folk, hvis de ikke har gjort noget. Fordi jeg ved også, at folk siger sikkert nogle grimme ting om mig. Men jeg har sådan lidt dårlige omtale, eller bedre end ingen omtale. Bare at de snakker om, og det betyder det noget for mig. Vi ses. Hej.